Rytme er jo healing. Rytme er frihed. Rytme er fællesskab. Så musikken er absolut min allerstørste passion. Da jeg starter med at spille, lære mig selv at spille rytmer og trommer, der følte jeg, at jeg havde det her fristed. Det er hver gang, jeg har været påvirket af undertrykkelsen eller frihedsberøvelsen. Det, jeg ikke fik lov til at komme ud af. Så jeg gik ind i mit værelse og ind i mig selv. Og i det pigeværelse, der spillede jeg musik og følte, at jeg kunne drømme mig i en helt anden verden. Jeg kunne drømme mig om et liv i frihed. Altså, jeg vil sige, jeg har fået mere mod til at snakke højt. Altså, det har jeg. Jeg har været og det sjove er også, jeg har altid været meget udadvendt og sådan noget som barn. Så jeg er faktisk meget udadvendt person også, ligesom T siger. Det er ikke det, men det er mere det der med, at når jeg sådan skal vise nogle ting, at det her, det er noget, jeg er god til, eller det her. Det er der, hvor jeg sådan begynder at, ja, søger for sådan der validation. Ikke? Og tvivler af, at andre er bedre end mig og sådan noget. Og det har fundet ud af, ved du hvad, vi er alle sammen gode på hver vores måder, og jeg er bare mig, og det er accepteret. Jamen, det var lige præcis det billede, jeg forelskede mig i, for det var lige præcis det maleri, som fik mig tilbage til Gellerupparken og tilbage til kvindesalongerne derhjemme, ikke? Hvor at jeg sad med min tromme og ikke violin som på maleriet, så jeg kunne afspejle mig selv med det instrument. Hvad jeg har lært af de her kvindeselskaber er et eller andet sted, og slippe, og selvfølgelig, sådan vil jeg gerne leve mit liv generelt, i at være tro mod mig selv, og slippe og være fri generelt, ikke kun blandt i kvindesalongen, så at sige. Når jeg ser sådan et billede, det får mig til at tænke på det der med, at man sådan skal gemme sig sådan for omverdenen, altså man skal sådan. Det illustrerer lidt det der med, at man måske ikke kan få lov til at være sig selv, og at man bliver nødt til at gøre nogle ting i alle hemmelighed. Kvinder har ikke haft særlig mange rettigheder, og indtil den her dag, så er der stadig nogle ting, f.eks. i forskellige kulturer, og ikke engang kun det, bare at kvinder ikke har særlig mange, i hvert fald i forhold til stereotypes omkring f.eks. at piger skal være i køkkenet, og piger skal være dit og dat. Så når man bare ser piger sidde sammen og gøre det der, du ved, det får bare en til at, altså, du ved, man får det bedre, så når man tænker lidt, okay, du ved, måske kan vi godt bare sidde her og have det fint, du ved. Først og fremmest er jeg helt vildt og dybt imponeret over, at pigerne allerede i den alder har så meget talent, som de er så gode til at udtrykke. Det handler også om frihed, fordi de har faktisk meget mere frihed, end dengang jeg var i deres alder. Og frihed spiller jo selvfølgelig en stor rolle. Det er friheden, der udvikler os, og intet kan eksistere og udvikle sig uden friheden. Jeg håber, at der vil være flere projekter, som det projekt med den Hirspunkt Samling og kvindelige pionerer, hvor de netop har mulighed for at komme ud og vise, hvad de kan. Det synes jeg kun, at det er noget, de fortjener at blive set og hørt. Ja. Jeg tror også, at det hjælper også, tror jeg, også for mange andre, der også sidder i vores situation. Altså, at noget mere man snakker om de her ting, og måske deler de her historier, og man kan se, at der er nogle piger, der sådan der sådan står inden for, hvem de er, så kan det også godt være, at det kan give håbet eller modet videre til andre mennesker. Altså til andre unge mennesker, som der har det, som også. Altså, ja, jeg vil sige, at jeg var sådan ret bange for at snakke højt først. Altså, det er jo det, man er. Jeg tænkte, åh nej, og kager, og altså, ruder jeg i det og sådan noget. Men jeg synes faktisk, at når mere folk snakker, og man deler og sådan noget, så synes jeg faktisk, at det bliver hyggeligt. Det har været rigtig hyggeligt.